two stars. And he's a part of that I need thinking of. How about Kilmer? I think I'm his son. Og I husker lige, at dem fra Sydfyn og dem fra Langland, de bliver tilbage. Det er til de to ugeaviser, der er bedt på billederne. Og ellers skal jeg sige, at der bliver så uddelt 1,7 millioner den her gang. Og den første, vi skal op, det er KF Ønspejderne i Langskov. Og jeg vil sige, at i stedet for, at du klapper 44 gange, så jeg vil ikke klappe jer selv alle sammen til sidst. Okay. Og det er så, at vi skal ganske kort fortælle, hvad de skal bruges til midlerne. Og jeg kan godt se, at det må ikke må tage flere minutter. Det skal være sådan ret kort og præcist, fordi det er jo gange ind med 44 gange 3 minutter, så gav jeg. Ja. Først tre arkene til, jeg godt tage det. Men de første, vi skal se, det er gået vandspejlerne til Langeskov. De gav 4.891, hvis de kom lidt om. Så bliver det forvidet at få det bare der. Og så bliver det her. Så holder vi den. Og det er altid svært at være nummer 1. Nu kan de alle sammen stå og se, hvordan de gør det, ikke sant? Ja. Er I klar til dem? Tak for det. Ja. Jeg hedder Michael, og jeg er ledsaget af vores nye kasserer Ulla her, og vi kommer fra KF Ønspejderne i Langeskov. Jeg skal sige, at vi burde have uniform på, men jeg er faktisk en del af forældrebestyrelsen, og som sådan ikke spejder videre, derfor har jeg ikke uniform, og Ulla er så helt ny til at kassere, så hun har heller ikke uniform. Så det må I tilgive os, men vi overtog i 2010 en ældre spejderhytte nede ved Nyborg, og den hytte den var i en rimelig sørgelig forfatning på det tidspunkt, så vi har igennem årene har vi søgt midler ved LAG, altså lagmidler til at få opført blandt andet den nye toiletbygning dernede. Og nu skal vi så... Og så er det fri, lokalisk fri med 25.000, så er det Kalimene, Maritime, Haver. Og vi har fået mulighed for her per 1. marts at få udvidet vores lokaler, og dertil skal vi naturligvis bruge nogle arbejdspladser, og forhåbentlig også nogle nye medarbejdere, og det giver den her donation jo mulighed for, i hvert fald at få arbejdspladser, og det giver også mulighed for, at vi kan få en bedre ledning i vores lokale samfund, så vi kan så bedre på den store. Så er det Kalmene, Maritime Haver, og så er det Basterum bag. Så vi har fået Galtin Hjulpet med billeder. Det er vi glade for. Tak for at være her. Med for den der skilt med adgangsmuligheder, at midlertidige trafikale tiltag og mange andre ting, som er væsentligt at gøre gaden et mere attraktivt sted at være. Der har været sådan en arbejdsgruppe, der er lidt sådan en arbejdsgruppe. Havn blev der mere end 40 år siden skabt af de få til glæde for de mange. De mange er udover turister fra nær og fjern, også folk fra egnen. Egnen er jo hele Odense Fjord og Odense Enkelbjerg. De har fået øjnene op på den her lille havn. De få af de, der vedligeholder havnen, og tidens tand laver i den. Støtte fra fonden giver det muligt at indkøbe materialer til vedligeholde havnen, så vi kan sikre, at de kommende generationer også kan få glæde af den lille oase, der ligger inderst i en bugt nordvest i Odense Fjord. Fionafonden støtter mange projekter, hvor arbejde fra de få skaber glæde for de mange. Velkommen. Ja, nu håber jeg, at I også synes, det er interessant at høre de forskellige forslag til, hvordan tingene skal anvendes.
Og jeg har kun jer sidst at sige tak for i dag. Tak fordi I kom, og kom godt hjem. Thank you.